Og jeg vil ikke se Hamilton lukke flere af de biler ud. Indtil jeg kan få nogle betjente til at anholde ham, så holder han her. Med største fornøjelse, her. Spatter, send folk derind. Skaff adgang til Habitatets computer, så snart du er indenfor. Så sørger jeg for, at du får eksperthjælp. Jeg har altid foragtet dig. Du er en forræder, fordi du tog deres side, bilerne. De venlige, ulækre krøb. De plager vores planet. De er overtalt med 2 milliarder til 1. Og du vil gerne beskytte dem. Jeg er ved at ødelægge alt, hvad du har brugt dit liv på at opbygge. Og det kommer til at føles godt. Tillykke. Du er samfundets fjende nummer 1.